Jeg hedder Lorena, jeg er bonusmor til Sandra, og i dag skal jeg med hende på job. Og det glæder jeg mig meget til, selvom jeg vil have skide grøn gris. Jeg hedder Sandra, og jeg kører entreprenørkørsel. Min trækker hedder Dixie, og jeg kører en V8. Det er jo selvfølgelig en Scania med 3.000 Nm og 580 heste. Lorena er jo den type, at du skal ikke have et gulv, der ikke kan tåle hendes hale. Hun er jo den, der altid har pæne, lange negle og make-up'en, og håret sidder rigtigt. Og sådan en, man vender sig om efter. Nå, smukke. Er du klar til at gå med op? Så er det showtime. Hey, Sandra. For helvede, er du sindssyg? Shit! Shit, man! Stor! Oh! Undskyld. Jeg er jo helt oppe i træet, mand. Jeg skal overhovedet ikke bakke den her bil. Jeg tør ikke engang bakke ned der. Jeg var bange for, at jeg kørte dit hus af. Hold kæft, hvor er du sej. Uden at ramme noget, uden at ramme træer. Det er sådan, man gør det. Shit, mand, det kan sgu da ikke fejl. Åh, jo. Åh, oh, det er. Shit, mand. Det er jo tung manuelt arbejde. Næste. Og så den her ud. Nej. Du må sgu da ikke sige nej! Er du sindssyg, mand? Jeg tror det ikke, det er ude for mig. Er du sindssyg? Sådan der. Bum. Ej, jeg synes, det har været virkelig, virkelig spændende at opleve, hvor meget det egentlig kræver at være lastbilchauffør. Hold nu kæft, jeg var ved at skide grøn gris. Ja, du gjorde det godt. Det gjorde du.